andre ting, når jeg sagde havestuen. Oven på havestuen, der ligger drengeværelset. Og drengeværelset ligger op på loftet, og det ligger som underligt ude på loftet, fordi man skal ud af døren, hvor klinken er. Og når man kan høre klinken gå, og hvis man nu tilfældigvis er en lille dreng og ligger og sover inde på drengeværelset, så kan man nok blive lidt bange op på loftet. Og det tror jeg som også min far er blevet en gang, for han sov også på drengeværelset. Og nu skal I forestille jer, at han sov vel i 1928 eller sådan noget, og var 8 år. Og så kommer der en fremmed mand ind på drengeværelset. Og min far er angst og spørger, hvem er du? Jamen, jeg er da din bror. Og så viser det sig, at det er onkel Richard, som er kommet hjem fra dyrlægestudiet i København, og han er et par 20, og min far har aldrig set ham. Og jeg er hunderæd for, da klinken gik, og hvem denne mand var, men han var jo flink nok. Og sådan var det også, når jeg så sov deroppe med mine forældre, når vi kom på besøg på gården, skulle vi overnatte på drengeværelset. Og det er meget små senge. Der er både alkover, og så er der meget små senge. Som dreng er det ikke noget problem. Nu har jeg så sovet der også her, bare inden for de sidste 8-10 år. Og man kan altså dårligt ligge i de senge i længden. Til gengæld, så er man, når man først ligger der, så er dynerne så tunge, at man kan absolut ikke komme op igen. Men dengang var der jo ingen varme. Og det betød jo sådan set, at der kom jo hurtigt frost på næsen, hvis det var en kold vinterdag. Og så kunne det jo være, at man havde en varm mursten med i sengen, sådan som man kunne have den i en lille kasse, og den kunne så varme sengetøjet op, så man ikke frøs skulle jammer lidt om benene. Og ellers kan jeg huske derop, der er det runde bord, og så er det meget skæve spejl. Og man får nogle underlige faconer, når man spejler sig i det her skæve spejl. Og en anden god ting ved drengeværelset, det er jo, det giver adgang til at snige sig ud på loftet. Og i al den tid, jeg kan huske, så har der altså været mange mærkelige ting på det loft. Der var kister, der var æbler, der var sågar kåre og svær, og der var musefælder, og der var alle mulige underlige landbrugsredskaber, som var blevet samlet på det her museum, som Anne Helene jo ikke rigtig havde et museum på det tidspunkt, men hun startede samlingen. Og alle de her ting var altså ret sjove at gå rundt og kigge på karte, ting og gamle spinderok, og ja, der var jo alt, hvad man sådan set aldrig havde set, når man var et bymenneske. Og det gjorde jo, at loftet var spændende. Og så kunne man, sjovt nok, man kunne gå ned til Anne Helene, som boede i den ene ende af huset, og man kunne gå ned gennem loftslemmen, og så stod man pludselig i det gamle køkken med klinkegulvet og den gamle brændeplads, og jamen, det var jo afhængigt af, hvilket køkken, der lugtede bedst, om man gik ned til den ene side eller til den anden side. Og den autoriserede vægtning, når man sov på drengeværelset, det var 3 bank med kosteskaftet i gulvet, fordi så var havregrøden klar, i hvert fald fra det ene køkken. Og det var alligevel nogle gode overnatningsoplevelser der på drengeværelset.